alle sammen. Godmorgen. Det er mig en stor glæde at kunne være med til indvielsen af Sygehus Lillebælts nye mor- og barncenter i Kolding. En indvielse er en formal begyndelse på noget nyt. En handling, der er symbolsk for dette sted, hvor der hver eneste dag indvies mange små, nye liv. Det er et af livets største øjeblikke at blive forældre hver eneste gang. Som bekymrede eller nybagte forældre er det essentielt, at man kommer til trygge rammer og møder dygtige, kompetente og hjertevarme medarbejdere. Medarbejdere, som yder deres absolut bedste for både de nyfødte børn og de syge børn, og ikke mindst deres forældre. Alt det favner mor- og barncentret her i de nye, flotte afdelinger.